Hej, jeg hedder Michael Stützer. Jeg spiller guitar i thrash metal-bandet Artillery, og jeg bruger Audiovox høreværn. Jeg hedder Emina, jeg arbejder inden for Audiovox. Jeg beskæftiger mig med jagthøreværn, musikhøreværn og industrihøreværn inden for forebyggelse. Først og fremmest fordi mange af mine kollegaer, som har spillet musik i rigtig mange år, jeg har selv spillet musik i 40 år, er begyndt at bruge høreværn og har fået problemer med hørelsen. Jeg har selv ikke fået det endnu, men bedre sent end aldrig, så nu bruger jeg Audiovox høreværn. Jeg har brugt det få lejligheder, og jeg synes altid, det har været meget irriterende, fordi den måde, det dæmper lyden på, det går ud af den måde, man får musikken ind på livet. Ikke? Med Audiovox høreværn, der er det en helt anden måde. Det er ligesom, at du skruer ned for et anlæg, og så kan man bedre spille efter noget. Ikke? Man har hele niveauet på den rigtige måde. Det er jo meget nemt, for det er jo lavet efter ørets form, så der er ingen problemer i det, hvor de andre måtte stå og trykke lidt på dem, og så sad de ikke rigtig fast, og så videre, så kommer man til at hoppe lidt, så røg de ud, og de gør det ikke med dem her. Indtil videre har vi 4, der bruger. Vi mangler stadig 1, men han kommer nok. Når man får foretaget et aftryk, så får man et lille kig i øret, for ligesom at se, at alt ser ok ud, og det ser sundt ud. Og dernæst så får man et lille kig med en lyspind. Vi lægger en skumstopper i øregangen for ligesom at beskytte trommehinden. Og så fylder man så aftryksmassen i øret, og det er så det, der udgør aftrykket for fremstilling af musikhøreværn. Det virker, at det er lineært over hele frekvensområdet. Det vil sige, at man får sin helt fulde musikoplevelse, selvom du har et musikfilter i ørerne. Vi anbefaler 15 dB, fordi det er det mest brugte. Det går helt an på, hvilket instrument man spiller. Du kan sagtens have filteret ud selv og skifte det. Vi tilpasser individuelt høreværne alt efter vedkommendes behov. Det kan være enten 10, 15 eller 25. Det går an på, hvad vedkommende ønsker. Audiovox musikhøreværn, den bedste måde at vedligeholde dem på, er ved at fjerne filterne, og så sætte dem ind under rindende vand, gerne med almindelig opvaskemiddel, og så skylle det af, og så tage afdrykning, og så tørres af med en serviet. De skal ikke udsættes for direkte sol eller høje temperaturer.